Hej, her er Julian fra Forsvaren København, og jeg vil gerne præsentere vores nye Divided by 13 forstærkere. Vi starter her med SJT 1020'eren, som er en 6v6 baseret forstærker, som kan køre i klasse AB eller klasse A mode. I klasse AB giver den 20 watt, og i klasse A mode har vi en 10 watt forstærker. Ydermere er der bygget en dæmper switch ind, så man kan presse den lidt mere ved de watt, man nu har valgt. Den er inspireret af vores kendte forstærkere fra USA, Tweed-forstærkerne fra 50'erne, så der er bygget en rigtig fed fjederrumklang ind i også. Ellers er det en non-master volumenforstærker med en push-pull-boost i volumenknappen, hvis man også ønsker at gaine den lidt hårdere, end den lige kan komme op på sin volumen i normal mode. Der sidder en vintage 30 højtaler i, og ellers er det en 1-12-kombo, som jo bare gør jobbet, hvis man skal bruge en forstærker på lidt mindre watt til studie eller mindre live-situationer. Hvis du gerne vil have den fulde oplevelse af de her forstærkere, anbefaler vi selvfølgelig, at du selv kommer ind og prøver dem af og lytter på dem.